se om den kan stå der. Ja, så er den hjemme. Kan den holde stille der? Mm. Den skal lige... Den skal lige eller have noget benzin. Nu er tankstationen derovre. Det var smart. Sådan. Og så skal den lige røres. Hest! Hest! Ja. Der var en hest. Hvad er det? Hvad er det? Ja, det er en hund, ja. Ja. Det er også hund. Ja, fordi vi plejer slet ikke at pege på ham der plet, fordi han er på alle siderne, ham der hunden der. Ja, det ved han vist ikke, hvad det er. Det er kødben. Ja, det er kødben. Ja, det er bøger, ja. Farver. Hvad er det? Fugl. En fugl. Hvad er det? Fugl. Elefugl. Hvad er det? Fugler. Det er sommerfugl. Sommerfugl, han kan ikke sige det. Sommerfugl. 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 Blomster. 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 Hvad er det? Blad. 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 Det var flot. Blad. Hvad er det? Ja, den er svær. Ja, den er hvid. Det er en kurv. Kurv. Det Det er er en kurv. også svært. Ja, den er lidt svær. Hvad er det? Skål. Skål. Cola. Kaffe. Og en kop. Kaffe. Kop. Ja. Hvad er det? Sebastian, hvad er det? Sebastian. Sover nu. Sebastian. Ja. Sebastian. Hvad er det? Ja. Hvad er det? Bold. Ja. Hvad er det? Skib. Skib. Ja. Hvad er det? Det er tromme. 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 Kan du sige tromme? Ja. Og hvad er det? Tog. Hvad er det? Æble. Æble. Hvad er det? Tænder. Stjerner? Ja. Det lyder som om man sagde tænder. Ja. Hvad er det? Det er lidt svært at sige. Cykel, ja. Hvad er det? En hat? Ja. Du var simpelthen så dygtig.